Rockwool TechLit-systemet er udviklet specielt til isolering af kolde rør i byggetekniske anlæg og egnet til kølerør, brugsvand og hybridanlæg med varierende temperaturer, det vil sige køler om sommeren og varmer om vinteren. Med TechLit-system får du en robust og holdbar isolering, der effektivt isolerer mod kondens. TechLit Hanger er en ubrandbar isoleret rørbæring til reduktion af kuldebror. TechLit Hanger består af en robust rørskål med en trykfast kerne af stenuld, der er belagt med en glasfiberforstærket aluminiumsfolie og et overlap af selvklæbende tape. Den udvendigt placerede metalbøjle minimerer kuldebror. Monter bæringens stenuldskerne tæt omkring røret og luk den langsgående samling med den overlappende tape. Den langsgående samling skal positioneres horisontalt på røret for at sikre en optimal trykfordeling på metalbøjlen. Skub stenuldskernen ind i midten af metalbøjlen og luk den ved at spænde skruerne forsigtigt. TechLit Pipe Section er en robust rørskål til isolering af rør. TechLit Pipe Section monteres efter TechLit Hanger. Åbn rørskålen og placer den omkring røret. Den langsgående samling skal positioneres på undersiden af røret. Luk rørskålen sektionsvis med den selvklæbende foliestrimmel og stryg klæbefladen glat på langs af samlingen med den tilhørende TechLit Tape Sealer. Skub rørskålen tæt op til stenuldskernen i TechLit Hanger og tape samlingen med den glasfiberforstærkede TechLit Alutape med mindst 20 mm på hver side af samlingen. Endefladerne af rørskålene stødes helt tæt sammen. For hver 3-4 meter bør enderne af TechLit Pipe Section forsegles for at begrænse fugtindtrængen lokalt i isoleringsmaterialet i tilfælde af en rørlækage. Dette gøres med TechLit Alutape med mindst 20 mm overlap. Den langsgående samling forsegles med TechLit Alutape. De rundtgående samlinger forsegles, og med maks 600 mm afstand vikles en strimmel alutape hele vejen rundt om rørskålen til fastholdelse af isoleringen. Alle klæbeflader stryges glatte med TechLit Tape Sealer. TechLit-systemet er ligeledes velegnet til isolering af flanger, pumper og andre komponenter i bygningens tekniske rørinstallationer. Skub rørisoleringen frem til flangen på begge sider af armaturet. Større udvendige diametre og armaturhusene isoleres med TechLit lamellamat. Lamelmåtten er let at tilskære og tilpasse forskellige former. Isoleringen af armaturhuset udføres om nødvendigt i flere lag, indtil isoleringen omslutter alle komponenter. Forsegl samtlige samlinger og alle åbne endeflader med TechLit alutape. Isoleringens samling mod eventuelle spindler tætnes med TechLit flextape. Tilpas flextapen efter komponentens form.